Jeg har valgt at analysere skyggen af Niels Hansen Jacobsen. Den er udstillet på Statens Museum for Kunst, og den er 76,5 gange 275 gange 85,5 cm. Og den blev færdig i år 1898, og det har taget præcis et år at lave den. Skulpturen den forestiller en skygge fra et menneske. Skyggen den er strækt nær jorden. Hovedet er strækt fremad, og det ligner, at skyggen er klar til at løbe, fordi det ene ben er blevet bøjet. Og i hånden har den et timeglas. Skyggen den er fremstillet af bronze, og den er blevet hugget. Den ser meget massiv og tung ud på grund af farven og materialet. Den virker samtidig meget kold på grund af den grønlige farve, og så er den også sort nogle steder her ved benet og hernede. Skyggerne, der er også masser af skygger, for eksempel hernede under selve figuren, her ved benet, men også i ansigtet, ved øjnene her, og hernede og her. Øjnene er også helt hule. Overfladen den er meget ujævn og med folder over det hele. Og her kan man igen se på hovedet. Det er ikke som et normalt ansigt vil være på et normalt menneske. Der er fuldt med folder og hule øjne og meget markant hage. Også bare selve kroppen er meget foldet, for eksempel her og også her. Kompositionen er meget dynamisk, og det ligner, at den skal til at løbe lige så snart man kigger væk. Det, der gør den meget dynamisk, er blandt andet benet her, og den måde, som hånden her er strakt ud på. Også hældningen på skulpturen er meget dynamisk. Den har sådan den her hældning, sådan en skrå, dynamisk hældning. Og også linjerne på den, fra hånden her og ned, og fra hovedet og ned, så linjerne er også meget dynamiske. Og i den her tid, så er folk meget optaget af døden, og det kan man også sige, at det afspejler sig meget i Niels' værk. Han brød ligesom de orientale figurer med denne skulptur, som er fuldstændig formløs. I starten af 1800-tallet var kunsten meget romantisk, men senere hen bevægede den sig hen i symbolismen, som Niels også i det her værk med vanitas-symbolet, timeglasset, som skulpturen har i hånden. Det er altså et vanitas-symbol på død, og også memento mori, at man skal huske, at man skal dø. Og det virker også godt, at han har brugt memento mori i den her skulptur, for det ligner næsten, at det er en død, som er bare parat til at suge efter en, og man skal huske, at den hele tiden er der, og sådan følger en, også ansigtet. I virkeligheden, der kan man måske se det bedre, end man kan på billedet, der lignede det virkelig en død, og den så faktisk virkelig uhyggelig ud.